Ud af den anden. Modsat, han er der. Sådan. Skyd bare på mål, Kenneth. Ja, Lasse! Det der mål, man tror, det der var rigtigt. Han var ude at stejle, så mister han vist balancen, dengang han kom tilbage. Jeg tror, vi skal prøve at afslutte lidt mere, drenge. Og så har vi ikke nej med i dag. Ja! Det så jeg fandme ikke. Godt, der kører med den, Christian! Det mener! Du skal ikke følge med dig ham bagved. Bare fortsæt. Bare fortsæt, ja. Der tog han helt ind, så. Fortsæt, da! Ja, så skal der hjælp. Hjælp ham! Ud af. Ja, det er godt. Sådan. Den er okay. Skyd da! Kom igen! Udmærk i Jesper! Rigtig godt, Jean! Skal alle med? De har fornuftigt. Nej, det er ikke. Spil herude, Daniel! Løbe nu! Oj. Det er fandme hjørnet, det der, Lasse. Godt spillet derovre. Det er nogle giftige hjørner, det her. Ja, det er det. Det der, det ikke, du sagde ikke elegant. Du kan da bare tage en. Det er sgu da ikke noget, vi skal ind med. Det sker sgu da ikke noget ved. Hold nu kæft. Efter ham, Lasse! Godt, Lasse. Rigtig godt, Lasse! Sådan, Lasse! Super fast der! Sådan, Christian! Nu må du fandme stoppe. Det gør han ikke. Nej. Nu må du tage dig sammen, dommer! Dommer for helvede, kom nu ind i kampen! Hold nu kæft. Ole, kan du... Ja, sådan der! Sådan, Jesper! Christian er modsat! Modsat! Sådan der! Er du på den? Afsted! Nej, Daniel, kom først! Sådan, Daniel! Ikke for offensiv, Jean! Ikke for offensiv! Ja, sgu da i ryggen, dommer! Han er ringen, den dommer! Der er straffe! Det er så fortjent, Jean! Jeg vil gerne have den derude. Nej. Det er ikke straffe. Skift ud. Ole for ind. Ja, vi skifter. Lasse, du kommer din tur! Nej, det er ikke fedt. Jeg synes bare, han drejer derude. Nej, det var spillerne, der gjorde det. Ja, de gjorde hvornår de vi har ikke jakker med, Andreas. Vi har ikke jakker med. Det er også mig, der skal sparke. Nå, har de dig, så skal de bare lege. Men det er Jesper selv, eller? Godt kæmpe derinde. Godt løbe, Lasse. Du fik løbet nu.